Så er det tid til fællesfodring, og det er sådan, at gæstene spiser sammen med fårene, fordi det har de indgivet ønske om, at få lidt fællesskab omkring indtagelsen af foder. Og fårene mener godt nok, at det er dem, der har førsteret, så det er ikke altid, de får lov. Så her ser vi 2 fede får, der har bestemt, at det er dem, der skal spise. Så selvom de har 2 madsteder, så mener de stadigvæk, at det er dem, der bestemmer. Så nu prøver vi lige at give de der gæs deres eget. Sådan. Så kan vi deles lidt. Hyggeligt, ikke? Over and out.